velkommen til denne guidede tur i vores engelsk A på Flexform. Vi har lavet den sådan, så du bedre kan finde rundt. Vi er i øjeblikket 3 lærere på engelsk A på Flex. Hanne og Paul. Søren. Vi begynder med at se på forsiden. Op til venstre der er der fælles beskeder, som gælder for jer alle sammen, om seminarer og prøveeksamen osv. Så er der billeder af lærerne, og derunder der kan der være meddelelser fra den individuelle lærer, der skal I tjekke en gang imellem. Ude til højre, der er der en chat, som I er meget, meget velkomne til at bruge. Og nede for neden, der er bibliotek og så praktiske oplysninger. Vi beder jer om at orientere jer sådan generelt i bibliotek, og så begynde med at læse velkommen, hvor der står, hvordan man gør, når man går på engelsk A på Flex. Ude i venstre side, der ligger de enkelte moduler. Lad os prøve at starte med at kigge på modul 1. Hver side, hvert modul er opbygget på samme måde. Nede i venstre hjørne, der kan du se assignment 1, og i midten kan du se assignment 1-2, til højre kan du se assignment 1-3. Det er meningen, at du skal aflevere alle opgaverne. Lad os kigge på assignment 1-1. Her kan du se et eksempel på, hvordan vi har bygget opgaverne op. Til venstre, der kan du se, at der er en pre-writing sektion. Der får du først adgang til de tekster, der skal læses inden for det pågældende modul. Og så er der forskellige vigtige dokumenter, du skal læse igennem, og muligvis vil der også være en test eller en quiz. Og ideen er, at du arbejder dig igennem pre-writing-delen, før du går over til højre side, hvor du har selve den opgave, som du skal aflevere. Når du så har skrevet din opgave og gerne vil aflevere den, så går du igen ud i venstre side og trykker på den mappe, der hedder aflever opgaver her. Herinde skal du så finde netop din lærers afleveringsmappe. Du må altså ikke aflevere din opgave nedenunder mapperne. Så går du altså ind i din lærers afleveringsmappe. Og for at uploade din opgave, for at aflevere din opgave, så går du op og klikker på Upload fil. Når så din lærer har kommenteret din besvarelse, så kan du finde den her kommenterede udgave ved at klikke på den lille sorte pil. Her ligger der din kommenterede opgave, og den finder du ved at klikke på det felt, der hedder Vis kommentar, som kommer frem, når du klikker på den her sorte pil. I øvrigt så er det kun dig selv, der kan se dine opgaver, og også de kommenterede opgaver. Og du kan heller ikke se andres. I dato for aflevering ude til venstre, kan du se din studieplan, altså datoerne for, hvornår du skal aflevere. Vi ønsker dig god fornøjelse med kurset.